I denne her opgave skal I gå ind på jeres drev. Jeg har lige lånt Jones. Og så skal I finde jeres nyeste egen mappe. I kan se, jeres egen mappe den hedder jeres Unilogin. Men I har mange af dem, fordi I har gået i skole i mange år. Der er en for hvert skoleår, I har været her. Så, det gælder om at finde den nyeste. Så hvis man nu går op i det I, der er heroppe, så kan man få information om det, man står på. Så hvis man nu stiller mig på den her, så kan jeg læse herop, at det er år 2017-2018, hvor June gik i anden klasse. Jeg skal finde den, hvor hun går i tredje. Ja, der går hun i første klasse. Ja, der går hun i tredje klasse. Så det er den nyeste. Så du skal altså finde din egen, den hvor dit navn står, og hvor det er tredje klasse. Den er der en matematikmappe, og så er der de tre ting, I skal arbejde med i det her værksted. Nu åbner jeg dem lige. Det er det plusmaskinen. I plusmaskinen der kan man vælge en af de plusstykker. Man kan egentlig også finde på et selv, men så kan man måske komme til at finde på et, der er så stort, det ikke kan være her. Så bare vælge et af dem her. Det kan være, at man vælger 1058 plus 1822. Så skal man regne det, og man kigger på enerne først. Dem har jeg 8 af og 2 af. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 enere og 2 enere. Og så har jeg 10'erne, der har 2 af og 5 af. 1, 2 og 1, 2, 3, 4, 5 10'er. Og 100'erne har jeg ikke nogen af og 8 af, så ikke nogen og så 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og 1000'erne dem har jeg 1 af og 1 af. 1, 2. Fint nok. Så giver det jo egentlig det her, der står heroppe. Men problemet er, at der er 10 enere. Og reglen er, at hvis man har 10 af noget, så bliver det så den, der er højere. Det vil sige, at jeg skal faktisk tage alle de her 10 her. Og så bliver det til en af dem herover. Og nu er jeg færdig, fordi det er nu ikke flere, der er mere end 10 af nogle steder. Så ikke altså 2880. Bum. Og så sletter jeg det, alt det, jeg har lavet. Og så kan jeg prøve igen, eller jeg kan tage en af de andre regnemaskiner. Og den viser jeg også lige. Så videoen her bliver lidt lang, men jeg skal nok skynde mig, så det ikke tager så lang tid. Så er der minusmaskinen. Den minder lidt om plusmaskinen. Man vælger et minusstykke. Det kan være, at jeg vælger 9022 minus 6047. Så det er det de penge, jeg har. Og det her minus her, det er så det, tyven stjæler. Det er det, man mister. Det er sådan, minus fungerer. Så skal jeg lige, jeg kan lige skrive ned, hvad tyven tager. Af 1 kroner, så tager tyven 7. Han tager 4 10 kroner. Han tager ikke nogen 100 kroner. Og han tager 6.000 kroner. Og jeg har 2 1 kroner. Jeg har 2 10 kroner. Jeg har ikke nogen 100 kroner. Og jeg har 9.000 kroner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Så tyven stjæler altså, og jeg starter altid ved enerne først. Han stjæler 7 1 kroner. Det kan han ikke få lov til, jeg har kun 2. Så bliver jeg nødt til at slå den her 10 kroner i stykker. Og så give mig selv 10 1 kroner for den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så kan jeg lige kigge igen. Okay, tyven stjæler 7 1 kroner. Det kan han godt nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sådan. Så er jeg færdig med den tyv. Han har nu taget de 7, han skulle tage. Okay, han vil gerne have 4 10 kroner, men jeg har kun en. Så skal jeg slå den her i stykker. Men ho, der er ikke nogen, jeg kan slå i stykker. Der er slet ikke nogen 100 kroner sædler. Så bliver jeg nødt til at slå en 1000 kroner sædler i stykker. Bum. Og for 1000 kroner sædler får jeg 10 100 kroner sædler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og nu kan jeg egentlig kigge på det her igen. Han skal stjæle 4 10 kroner. Det kan han ikke. Okay, så slår jeg en 10, eller en 100 kroner i stykker. Og så får jeg 10 10 kroner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu kan han godt stjæle de 4 der. 1, 2, 3, 4. Og så er han færdig med at stjæle det. Oh. Bum. Så stjæler han ikke nogen 100 kroner. Det er fint nok. Så har jeg jo stadig ikke mine 900 kroner her. Og så stjæler han 6.000 kroner. Jeg har 8, så det kan han godt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fint, så er jeg færdig. Nu er tyven færdig med at stjæle alt det, han skal. Så kan jeg se, hvad jeg har tilbage. Jeg har 2.975 tilbage. Og så er jeg færdig med at regne det. Så sletter jeg alt det, jeg har skrevet.
og vælger et nyt eller prøver en ny regnemaskine af de tre, vi har at arbejde med. Viser lige den sidste lynhurtigt, og så er jeg færdig med videoen. Det er nok den længste video af dem alle sammen, den her, men det er også fint nok, at der er en lang video med den. Her der kan man, der skal man regne op til 100, og man får et tal, og så kan man plusse det med et tal, så det bliver 100. Og man kan få et nyt tal, hvis man lige skriver noget her, for eksempel et S, så skulle de her gerne blive nye. Lige om lidt. Er de blevet nye allerede? Jeg vil prøve at skrive et T. Se om det ikke ændrer sig. Så, der. Okay, godt nok. Jamen, jeg har 20. Du kan se, den går frem til 20, den blå. Skal jeg have noget grønt, der får den helt vejen op på 100? Jeg tror, det er 70. Nej, det var det ikke. Det får mig kun op på 90. Så mangler nok 10 mere, så er det nok 80. Sådan, så gav det 100. Så går jeg videre til næste. Jeg har 0. Hvor mange mangler jeg så, før jeg har 100? Jo, jeg mangler nok 100. Jeg har 40. I kan se, den går hen til 40. Så mangler jeg det sidste. Jeg mangler 10, 20, 30, 40, 50, 60. Så skal jeg 60, og så videre. Lidt længere nede, der begynder 5'erne at komme, hvor det er noget med 5. Så kan man se, hvor meget man så mangler for, der er 100. Og til allersidst, så kommer det lidt skæve tal, der har man 17. Hvor meget mangler jeg så, før der er 100? Så det er den sidste regnemaskine, den går ud på. Og jeg har jo kun 15 minutter, så det kan være, at I kun når en af hver regnemaskine.